Screencast lavet af Merle Skelsum og Christina. Bioetanol. Bioetanol er et flydende biobrændstof baseret på plantemateriale, der kan iblandes og derved delvist erstatte benzin ved forbrændingsmotorer. Bioetanol er et CO2-neutralt brændsel. Ved forbrænding af bioetanol udskilles kun den CO2, planten ved fotosyntesen har optaget gennem luften. Karakteristik: etanol er en farveløs og yderst brandfarlig væske med en stikkende lugt. Etanol eller etanol har den kemiske formel C2H5OH og kaldes tidligere etylalkohol eller vindånd. Da etanol har en lavere brændværdi end benzin, frigives mindre energi ved forbrænding af 1 liter etanol sammenlignet med 1 liter benzin til samme rækkevidde. I kilometer vil en etanoldrevet bil derfor som udgangspunkt kræve en større tankvolumen. Ved tilsætning af op til 10% etanol i benzin vil etanolens oktanforbedrende egenskaber til dels kompensere herfor. Teknologi-etanol. Teknologi-etanol kan fremstilles på mange forskellige måder. Bioetanol kan fremstilles ud fra sukker og stivelsesholdig biomasse gennem gæring, som også kaldes fermentering. Ved gæring omdanner mikroorganismer under iltfrie forhold kulhydrater til etanol. Bioetanol kan dog også fremstilles ud fra fiberrigt materiale. Processen fra halm til bioetanol lyder: først skæres halmen i små stykker og lægges i vand. Herefter koges den såkaldte suppe under højt tryk i 10-15 minutter. Dette kræver selvfølgelig noget energi at koge denne suppe, og energien leveres fra et kraftværk. Dog vil der i sidste ende af denne proces dannes et fast brændstof, som netop kan benyttes af kraftværkerne til at danne ny energi, der kan koge mere halmsuppe. Derved skal der ikke tilføres udefra kommende energi, og processen er selvforsynende. Efter kogning presses halmsuppen mod en vandstrøm, der herved vil slide på halmen og ødelægge stråstrukturen. Den første del nedbryder en del af hemicellulosen og cellulosen til fiberklumper. Dog er ligningen stadig intakt. Den smule væske, der er tilbage efter kogning, indeholder en del sukker, som ved inddampning danner melase, der kan bruges som foder til husdyr. Man skelner mellem første og anden generation bioetanol på baggrund af det råmateriale og den teknologi, der anvendes i produktionen. Første generations teknologi anvender sukker og stivelsesholdige afgrøder som sukkerroer, majs og hvede, der også kan bruges til foder og fødevarer. Anden generations teknologi anvender fiberholdigt materiale, der ikke kan anvendes til foder og fødevarer. Den primære kilde hertil er restbiosemasse som flis, strå, stængler og halm, men energiafgrøder som pil kan også anvendes. Fordele og ulemper ved biobrændstoffer. Det bliver diskuteret i hele verden, hvorvidt man skal satse på første eller anden generations bioetanol. Der er fordele og ulemper ved begge produktionsmetoder, men faktum er, at bioetanol er det eneste alternativ til benzin lige nu. Derfor har EU udstukket nogle anvisninger til EU-landene om nogle mål for erstatning af benzin i transportsektoren med bioetanol. Derfor er det nødvendigt, at landene tager stilling til, hvordan de vil fremskaffe den etanol, der skal blandes i benzinen. Vi har lavet en journal, der hedder Undersøgelse af gæringsprocessen. Og her viser vi nogle billeder af vores egen forsøg omkring gæringsprocessen. Formålet med forsøget er at finde ud af, om gærceller producerer kuldioxid. Vores hypotese for de 5 glas er: glas 1. Vores forventning til glas 1 er, at der ikke kommer kuldioxid op i ballonen, fordi saltsyren HCl ødelægger gærcellerne, og derfor kan der ikke dannes kuldioxid. Vores forventning til glas 2 er det samme som i glas 1. Der kan ikke dannes kuldioxid, fordi NaOH går ind og ødelægger gærcellerne. Glas 3. Vores forventninger til glas 3 er, at der ikke dannes kuldioxid eller meget lidt, fordi enzymer arbejder langsommere i kulde. Glas 4. Vi forventer, at der dannes meget kuldioxid i dette glas, fordi gærceller fungerer godt i varme, og enzymer arbejder hurtigere under varmeforhold. Glas 5. Vi er lidt usikre omkring dette glas, da vi tænker, det godt kan danne kuldioxid, fordi enzymerne arbejder hurtigere under varme, men langsommere under kulde. Derfor tænker vi, det er en mellemting mellem glas 3 og 4. Kurver. Ud fra de følgende kurver kan vi se, hvor den neutrale pH-værdi ligger samt. Vi kan se under hvilke temperaturer enzymerne arbejder bedst. Vi kan fx se, at enzymerne arbejder bedst under en temperatur på ca. 37 grader, og at de arbejder utrolig langsomt under kolde forhold. Derfor kan vi se, at disse kurver stemmer godt overens med forsøg, fordi der kom mest kuldioxid i glas 4, som også var varmeindstillet. De 2 processer. Den første er C6H12O6 plus O2, som går videre til CO2 plus H2O plus energi.
Så har vi den anden, som er C6H12O6, som bliver dannet til CO2 plus C2H5OH plus energi. Alkaners kemiske egenskaber. I denne øvelse undersøgte vi alkaners kemiske egenskaber. Som repræsentant for alkanerne brugte vi heptan. Ved første forsøg undersøgte vi en forbrænding. Ved den fuldstændige forbrænding tilførte vi tilstrækkelige mængder af oxygen, så karbonhydriderne blev omdannet til carbondioxid og vanddamp. Vi hældte nogle dråber heptan i en porcelænsskål, der var anbragt på et træfod, og antændte den direkte med en bunsenbrænder ovenfra. Ud fra det fandt vi ud af, at heptan brænder ufuldstændigt. Det betyder, at det udskiller sort røg. Det hænger lidt sammen med, hvordan sukker- og fiberholdige materialer bliver nedbrudt. Altså, alkaner hjælper med at nedbryde de lange sukkerkæder, som de normale enzymer ikke er i stand til at nedbryde.